Hej Dennis. Dennis, det er helt vildt trist heroppe. Der er slet ikke nogen elever, og jeg har ikke noget at lave. Og der er ikke engang net på min computer. Farvel fra mig. Det er længe siden I gik ind på Ellemosevej, da I troede, at Ludus var et sjovt brætspil med flotte farver, ikke kun gråligt, grøn og hvid. Farvel, husker I? Jeg stod i Gemstone 3 og flashede grammatisk kommatering, eller faldt i svime over pi. Jeg spurgte, hvorfor skal vi kunne det, og jeg sagde, bare fordi. Nu forstår I det meste, ellers googler I det bare. Pænt farvel fra Favrskov. Vi dannede jer til husbehov, og vi tror på, at I vil savne os lidt. Måske nok mest jer med et højt gennemsnit. Pænt farvel fra Favrskov. Det meste, det har været sjov. Når I ser tilbage på en hårfjerblok, så husk, at vi altid mente det godt. Farvel fra os i den refleksive, induktive, lidt for stive ungdom, som går lige om lidt. Her bliver stille, tomt og trist i Gemstone 3 og 2 og 1. Så send en selfie til os fra Kiwi, Thailand eller RUK. Pænt farvel fra Favrskov. Vi dannede jer til husbehov, og vi tror på, at I vil savne os lidt. Måske nok mest jer med et højt gennemsnit. Pænt farvel fra Favrskov. Det meste, det har været sjov. Når I ser tilbage på en hårfjerblok, så husk, at vi